Yep. Velkommen, Spons MTB Center. I dag har vi en nyhed, vi skal vise jer. Et super fedt produkt. Noget så simpelt som sådan et træ her. Sea-Socker hedder det. Et amerikansk produkt, som gør det mega nemt at transportere sin cykel bag på sin bil. Det første, aller smarteste, det er, at det fylder jo ikke noget, når vi ikke bruger den. Den kan ligge inde bag bilen, den kan være hvor som helst, hvor vi er vant til at have en kæmpe anhænger til at stå et eller andet sted. Og det er simpelthen sådan nogle banditter her, der sørger for, at den sætter sig fast. Men lad os prøve at demonstrere det. Det første vi skal, det er, at vi skal have sat banditten på bilen. Og det der er vigtigt at sige her, det er, at den kan bruges til alle typer biler. Nu prøver vi på vores egen, som jo er den nok måske den sværeste at få den til at sidde på, sådan den her. Men du sætter den simpelthen på ved at skabe et vakuum inden i banditten her, og pumper den bare lige op. Ret simpelt. Indtil man ikke kan mere. Sådan. Og den sidder altså fast. Jeg ved ikke, man kan se, at hele bilen er lige ved at falde fra hinanden. Den her version, det er med quick release. Så det skal vi lige have afmonteret på cyklen. Nu håber jeg nyder min gode røv. Af med forhjulet. Sætter cyklen op fuldstændig, som var det en almindelig quick release. Lidt sværere på sådan en bandit af en bil her. Sådan. Nu skal vi bare have den spændt fast. Det er så første gang jeg gør det her, så kan vi egentlig se, hvor nemt det er. Den blev for stram. Stadig for stram. Og skal vi lige se. Her var lidt sådan. På med den. Ned i den anden ende skal vi selvfølgelig vente til at vi har sat cyklen på, så vi kan se, hvor sidder baghjulet egentlig. Det har jeg lige her. Så er det samme proces igen. Pumper den helt på, så man ikke kan se det hvide mere. Og så er vi egentlig klar til at montere cyklen med stropperne her. Så simpelt kan det gøre, og den sidder altså 100% fast. Og vi ses. Jeg stikker alle med bilen, så kan I se, hvordan det fungerer. Yes, den er sgu stadigvæk. Det der selvfølgelig er masser, der vil spørge om, det er, holder det? Kan sugekopperne sidde fast? Og den er gennemtestet. Der er folk, der har kørt fra Danmark til Polen, rundt i hele USA. Hele Route 66 er blevet kørt med dem på. Den er kørt på racerbaner og alt muligt andet. Så ja, det holder. Og det er godt nok smart. Vi er helt vilde med dem. Kom ned forbi Spons MTB Center og se mere om dem. De kan fås til 1 cykel, 2 cykler, 3 cykler. Du kan montere dem på taget alle steder. Det er et super fedt produkt. Kom ned og se mere hos Spons MTB Center. Vi ses derude.